Adrian Hughes er sur. Sur over, at man i Danmark ikke kan finde ud af at bygge store kulturhuse. I aftens kulturfredagsstudie sidder en politiker og en arkitekt, som skal svare på, hvorfor de ikke magter at drømme store drømme. Netop nu på DR2. Det bliver svært at vælge den bedste hjemmevideo, når aktørerne er en tørstig kamel, to legesyge killinger og en bestøvlet hund. Nå, bedste bliver i margarinen, baby bliver i rørmaskinen, lige spærer der ned af lin, Greta under mig en grin, her over halsens hængekøj, der går ild i Trines trold. Marie spiller tante møje, så hængehovederne bliver høje. Så er vi bare tilbage med verden, og verden vil smile til dig. Og hvis ikke den gør det, så få den til det. Vi våger forsøget. Velkommen til 20 minutters videospektakel. Og velkommen til gæsterne herinde i videosalonen, som også i aften sidder klar til at finde frem til ugens bedste hjemmevideo. Men inden vi begynder aftens konkurrence, serverer vi en god ældre årgang videoklip. Hvad der er sket, inden det er for sent. Måske er det derfor, at danskerne er så vilde med at optage situationer fra hverdag og fest. Så har man muligheden for at opleve det hele igen. Og i hvert fald har vi muligheden for at lave et videoprogram med masser af sjove indslag fra danskernes hverdag. Og finde frem til ugens bedste hjemmevideo og premiere den med en supercomputer. Computeren har det nyeste multimedieteknik, farveprinter og et computerbord. Hvem skal have den? Aftens første konkurrencepakke. Vi er med Michael Fabricio Sønderborg i en zoologisk have i Tunesien. Her er 50 grader i skyggen, så det ikke ser, at dromedaren Alibaba er blevet tørstig. Undulater siges at være meget renlige. Det kan Mogens Jørgensen i Aalborg kun bekræfte. Vi bliver i Aalborg. Vi skal møde Susan Jensens vorse Sito, som er en hund efter kiks. Bare rolig, alle dyrevenner. Sito fik kiksen til sidst. Vi skal til Skovlunde, hvor Ulla Dueholms små pus har fået nyt hus, men de kan det rigtig finde ud af det.
Fredericia får familien Lassens Vorse Basse ondt i poterne af vinterens vejsalt, så han har fået sutter på. Vi er glade på Basses vegne over, at vi er på vej ind i den lyse og usaltede tid. En gravhud til asfaltbal og ovenikøbet med små balletsko på. De næste vil også gerne optræde for os. For eksempel bliver familiefejden i Shakespeares Romeo og Julie slået godt og grundigt fast. Vi sætter spotlight på Dansk Undergrundsteater i pakke nummer 2. God fejl med hinanden. Tak for det, Lisbeth. Aftenens kulturelle indslag begynder på Skrydstrup Skole, hvor 7. klasse i den grad giver gamle Shakespeare nyt liv. Afhold for Montag-familien er den gamle fru Montag. Og så til Toreby på Lolland, hvor Srikant vil vise os, hvordan srilankansk rytmisk folkedans også kan se ud. Og så til Brædstrup skole, hvor 10. klasse er i gang med et hidtil ukendt stykke, Dronning Dagmars Fald. Polonius var en gammel mand. Vi slutter kulturturen i Mejlby, hvor de lokale revyhelte Jørgen Møller Larsen og Leif Jensen giver to kendte figurer nyt dramatisk liv. Det er sgu ellers noget af en jubilæumsrevy, jeg har fået banket ned her. Yes, my friend. Ja, sit på Christoph. Sit. The show must go on, og så herinde, vi har endnu en kagemand på højkant, og 4 gæster har frivilligt meldt sig til slaget om hjemmevideoernes lyddesigner Grammy. Nu skal I høre. Her på stedet gør vi faktisk meget ud af at lydlægge de hjemmevideoer, som vi viser for jer. Men den hjemmevideo, som jeg viser for jer, den er ikke lydlagt. Det skal I nemlig gøre. Men inden I går i gang med det, så skal I lige have lov til at se den. Så se med her. Er det jeres tur til at underholde, og lydinstrumenterne her ligger klar. Og det handler jo om at være præcis, og det gælder om at have timing, så lyd og billede passer sammen. Så skal jeg bede jer om at vende jer om og rejse jer op, og så kigge med her. Sådan kan alle mand se. Og jeg tror, vi skal have den unge mand til at rykke lidt til siden her. Sådan. Og hvis du så kommer lidt herhen af, så kan du også se. Sådan. Så tror jeg, vi sætter den i gang igen. Ja? Okay. Værsgo. Sæt jer bare ned igen. Det var meget flot. Det var i hvert fald eksperimenterende, vil jeg sige. Det er ikke lige sådan, vi plejer at gøre. Men lad os lige se og høre resultatet igen. Og til jer andre, lyt godt med. I skal hjælpe mig med at vurdere resultatet lige om lidt. Så hold på hat og briller. Alle gode gange 3. Har de fortjent en Grammy? Yeah. Ja, de har så. Værsgo en hjemmevideoernes lyddesigner Grammy. Værsgo en kagemand til dig og en kagemand til dig. Tillykke med det, og I andre får en glas champagne. Værsgo. Og her er en kasse slik, I kan dele. Og det
Det var Jesper Nielsens sparkedans fra København, der her blev lettere lydkvæstet. Vi skal videre i aftens hjemmevideokonkurrence, pakke nummer 3. Levende lys i fødselsdagskagen, det hører sig til, eller gør det. Vi tror, at mange børn helst var fri for det bøvl. Se nu unge Johannes Jensen fra Højbjerg her. Nej, han kan sjove. Han kan have meget sjove job. Han det. Det er en klikkjøv, hvad kan jeg have? Mere kagebøvl. Her går det ud over stakkels Mikkel Hansen i vejen. Og hvis I ellers kan tåle mere, så tager vi til Kolin for at overvære lille Frederik Simmers nedtur. Jeg bruste nu. Nu må du bruste. Næ, så heller lege med maden. Det er nærmest en hobby for skiveparet Bettina og Flemming Svendsens gode venner. Men så gør vi jo altså ikke til daglig. Og så præsenterer Else Møller Hortens en sand gyser, hovedpersoner Sandra, hendes moster og et firben. Firben ned ad ryggen plejer at være en rigtig drengestreg, men en uartig Sandra kan altså også finde på det. Da jeg var barn, morede jeg mig mest med at gøre firbenene så forskrækket, at de tabte deres haler. I sidste konkurrencepakke taber de ikke halen. De falder på den. Også i den grad vi med Elke Petersen Gram til fastelavn, hvor Elinor Gitte jubler over førstepræmien for bedste udklædning. Men hovmod står for fald. Ja, det er to. Fald og vold. I Strøby ligefrem beder Dorte Kvist Erikssons vilde familie om at få enderne på komedie.